i Monkey Chunky Land. Vi er i Monkey Chunky Land, skat. Vi er i Monkey Chunky Land. Ikke skat? Woo! Okay. Skal vi tage den der? Ja. Ja. Du er den der vej. Okay, det er ikke helt nemt sådan her, når man er voksen. Så tror jeg, man skal op her. Ja. Så skal man op her, og så skal man derovre. Okay. Ah! Marco! Fanger du mig, skat? Ja, så er du bare lige med at kravle op stille og roligt. Og så lige pludselig. Og så lige pludselig, så var han bare halvt op. Så må jeg jo sætte efter ham. Nå. Ej, det er sådan, at der er ikke meget plads herinde. Det er virkelig hårdt. Holly, mor kommer nu. Du er altså en hurtig en, Marco. Hej. Jeg er her nu, skat. Jeg er her nu. Okay, jeg er her nu. Så er jeg oppe. Jeg er oppe, Holly. Så kommer jeg hele vejen op. Jeg kommer nu, Holly. Okay. Holly, jeg kommer nu. Kan du med hånden? Au! Au! Okay. Holly, hvorfor kører jeg ikke? Jeg kører... Mor sidder fast! Oh my god, prøv at se. Hvorfor kører jeg ikke? Åh, det går enormt. Au! Au! Jeg kører, skat. Jeg kommer. Jeg sidder fast på den her. Okay. Jeg prøver at se, om jeg kan komme ned. Igen. Jeg tror, det er fordi, jeg har bare ben. Mor går lidt i stå, Holly. Jeg prøver lidt igen nu. Au! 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 Jeg kan se dig! Jeg er så fast! Okay. Au! Au! Jeg har det nærmest. Okay. Det var den længste tur ned på rutsjebanen nogensinde. Og det her nu, hvor man sidder på ringe. Så det er virkelig skært. Nu skal Marco prøve. Jeg tror, at Niklas går på Marco. Nu skal Marco prøve helt alene. Tror jeg. Jeg tror, at Niklas går ved siden af ham. Eller, når Niklas... Hvad laver du, Niklas? Nå, så skubber I ham ned til Niklas. Er du klar, Marco? Woo! Åh, det er så sjovt ud! Holly! Skat! Okay. Okay. Det er glat med strømpesokker. Så kører mig og Susie. Ja, de elsker. Ja, det må jeg gerne. Okay. Nadia, du må ikke lande så langt tilbage, for jeg falder baglæns. Er I klar? Okay. Jeg tror, vi er. Er I klar? Ja. Ja.
jeg kan ikke komme med. Det var sjovt. Kom! Er det sjovt? Det er sjovt, skat. Jeg ser den her stejle rutsjebane her, den går lige op. Altså den går seriøst. Jeg forstår slet ikke hvordan at man kan rutsje på den, når den går lige op. Men Marco, han vil gerne prøve den. Så det. Jeg så tror ikke engang hvordan man kan rutsje på den, søs. Uden at man flyver på den. Jeg tænker Marco vil prøve den. Ja, han er sgu modig nok. Ja, det er han godt nok, Marco. Og Marco deroppe, han vil meget gerne prøve den med hans far. Den er jo voldsomt stejl, den her. Jeg synes, det er sejt, mand! Jeg kan bare ikke stejle der. Ej, den er også meget stejl, den ved siden af. Den er også meget stejl, den rutsjebane derinde. Hvor er det god, skat!